Hej og hjertelig velkommen til en ny sæson her i Thisted FC. Vi har gjort os klar til en ny sæson, hvor vi har fået handlet lidt ind. Vi har fået sparet nogle penge. Lad os lige se, hvor meget vi har sparet. Jeg har skåret omkring 70-75.000 ned på vores lønbudget. Det har været nødt til, fordi der simpelthen ikke har været penge nok i klubben. Vores økonomi, den sejler. Så nu har jeg faktisk skåret ned på lønbudgetterne. Så det har været godt. Vi skal se sådan lidt på transfers. Jeg har hentet en del nye spillere ind. Der er så kommet nogle ungdomsspillere ind, som min assistent har gjort noget ved. Men i hvert fald dem, jeg sådan lige vil fremhæve, det er sådan som Pyry Hanola fra AC Milan, central midtbanespiller, som er blevet hentet ind på en lejeaftale. Ja, som sagt central, kan også spille lidt offensiv. Så har vi Jaffet Seri Larsen, central forsvarsspiller, også hentet ind som lejeaftale fra AC Milan. Kasper Christensen, en lejeaftale fra AGF. Målmand, 20 år. Han er rigtig god. Han blev vores første holdsmålmand. Så har vi hentet en ny reservemålmand, Lukas Jensen, som har tidligere spillet i Silkeborg. Spændende at se, hvad han kan. Store forhåbninger til ham. Vi har desværre ikke vist, at han røg tilbage. Nej, ham har vi stadig undskyld. Vi skal lige vise det sådan op. Han har jo bare blunket ned på reserven. Så har vi Jakob Trindsgaard. Offensiv midtbane fra AGF. Også en god starter. Så har vi hentet en, jeg tror det er kroat, ja. Venstre, bak. Kommer til at være sådan lidt indskiftning. Lidt reserve også. Så har vi hentet Frane Boras. Tror jeg ikke kommer til at bruge ret meget en højre kant, som jeg hentede på en lejeaftale gratis. Han starter lige nede på B-holdet. Så må vi se, om han skal længere op. Havnos Sørensen. En venstre midtbanespiller. Kan både spille venstre og højre. Han er som leje for AS Midtjylland. Og en ny spiller mere fra AS Midtjylland. Antonis Martis. Central midtbanespiller. Og så har han hentet Rune Hastrup ind på en fri. Fra Hobro. Højre bak. God erfaren spiller. 28 år. Og så hentede Oliver Nielsen fra, ja, han blev så en reserve. Starter også på B-holdet, han hentede fra FC Sydvest. Så en masse nye spillere, og selvfølgelig også beholdt en del af spillerne fra sidste sæson. Så en god blanding af noget nyt og noget lidt gammelt. Så nu gælder det bare om at komme i gang med sæsonen. Og jeg har store, store forhåbninger for, at det her det kommer til at gå rigtig godt. Vi har i dag kampen mod FC Sydvest, og så skal vi møde Vending i Sydbank-pokalen. Vending, som er uden, jeg ved ikke engang, hvad division de spiller i, noget seriefodbold eller noget. Så det skulle være to overkommelige opgaver. Vi fortsætter med den taktik, vi har spillet med i sidste sæson. Vi prøver på at bygge holdet rundt op omkring taktikken. Og så håber jeg da, at det er nok til, at vi kan kæmpe med om noget oprykning igen. Vi var tæt på sidste sæson, og det er klart, at forventningen er, vi skal prøve at se her, sæsonoptakt, altså vi er klar for at rydde til at vinde det hele, til at være oprykker, så det skal vi selvfølgelig. Vi har Nykøbing FC, Kolding IF og Middelfart og Jammerbugt, som bliver nok vores konkurrenter, men jeg tror vi har en god sæson i næste i den her sæson, og kommer på at spille noget første division. Det er i hvert fald det, jeg satte sig på. Godt. Men FC Sydvest Tønder. Spændende start på sæsonen. En lidt mild start, vil jeg sige. Det er også rigtig godt. Sætter startopstillingen Kasper Christensen på mål. Højre bak, det bliver Rune Hastrup. Central forsvar. Jeg har fået Serie er skadet. Blev Jesper Nielsen sammen med Lars Østervig.
Ah, det er ikke lige centralt forsvar kunne godt være bedre. Lærgaard. Højre fløj, det blev Mads Vang. Ham har vi stadigvæk. Asger Bust på midtbanen sammen med... ja, hvad blev det sammen med? Pyri Hanula. Venstre kant, det blev Hanno Sørensen. Offensiv midtbanen. Jakob Trinsgaard. Og vi angrebet Javi Lopez. Og vi skal have minimum her. Det er de her ungdomsspillere, vi bliver lidt presset på. Vi starter med sammen mod... Jeg har fået Sørensen. Ja. Vi har ikke så mange unge spillere den her gang. Vi skal have minimum 3 på bænken. Så det kan vi godt gøre, at blive lidt presset af. Det betyder nok også, at vi skal have... ikke kan sætte op i den stærkeste bænk altid. Jeg mener... Ja. Sådan. Vi har fået lavet en bænk. Godt. Det er spændende at se, hvordan sæsonen kommer til at tage sig ud. Jeg har store forhåbninger for, at vi kommer til at wake up. Vi har ikke fået nogen job tilbud nu. Det regner heller ikke lige med, at vi gør i den her sæson. Eller lige forløb i hvert fald. Vi skal op og have lidt mere erfaring, før vi skal videre til udlandet. Det ser fint ud. Nu er vi gerne i gang, så vi kan få spillet den første kamp i denne sæson. Og det skal selvfølgelig være en sejr. En stor sejr. Ikke mindst. Hvis vi skal fortsætte den stime, vi var i sidste sæson, så skal vi jo være en stor sejr. Ah, nu må vi godt snart gå i gang her. Sådan. Ja, vi prøver. 7 spillere skal have et nummer. Det var også nummer 1 lige, det skal man ikke bruge tid på. Kom så. Godt. Jeg tror på jer. Det skal være en sejr, det her. Det skal simpelthen være en sejr. Kom så. Vi spiller i grøn. Som vores klare udebanedragter. Jeg er spændt på det her. Og starter stille og roligt. Håber ikke bliver sådan en lang træls sæson det her. Bus Sørensen. Trinsgaard samlet op. Blev ikke til at mente. Jakob Nielsen. Eller Jesper Nielsen, undskyld. Hanula. Spiller den bagud. Kommer godt frem. Sørensen. Trinsgaard var tæt på. Så, Hanula. Skal bare afsted. Det kan nå Vang. Ja. Vi skal lige i gang her. Kan vi godt mærke. Det er skidt. Okay, det var meget, meget dårlig start der. Kom så, spil videre. Oh, der er jo ikke nogen derovre, altså. Vang. Hanula er frisparket, ligger ned. Der er straffe. Kom så, Asger Bust Sørensen. Skal til score, så. Det gør der. Sådan der. Vigtigt. Vigtigt.
Kom så. Det... Jeg synes det godt nok, det er lidt usikkert der. Vi er ikke dominerende endnu. Okay, vi skal også lige i gang. Det er første sæson. Kamp i sæson. Eller hvad? Ja. Har du der? Det er Lopez var tæt på. Altså det eneste sted, jeg ikke rigtig har forbedret os, eller har hentet nye til, det var faktisk angrebet. Jeg har lidt nogle talenter på B-holdet, eller på reserverne, så de kan godt blive rykket op, hvis det er. Kan jeg godt være, det bliver aktuelt. Kaldesø. Lægger den frem. Bliver ikke til mere end det. Ja. Lad jeg gå. Har nu der. Østervig Nielsen. Skal jeg spille frem. Blev han ikke rigtig. Har nu der. Kommer der. Vang. Nu er kendt de der lamper, der er i vejen. Nielsen. Har nu der. Og der er highlights nok. vi er jo dominerende. Sådan set på statistikkerne. Hanula. Ah, kom nu. Det kommer til at gå galt, det her. Jeg synes godt, det... Jeg vidste. Javi Lopez, du spiller elendigt. Havnus Sørensen. Mathias Andersen er i stedet for. Vi er så gør et eller andet her. Vi skal simpelthen ikke starte sæsonen ud med at tabe en kamp. Det er simpelthen for ringe. Andersen. Har nu der. Lad jer gå. Kom så frem med den. Andersen. Blev ikke til noget, det der jo. Og så er vi meget offensivt. Bare frem. Frem. Så er det mindst for en udgave, den her. Lærer gå. Og så. Spil. Ja, det er godt. Beklager os. For filen da. Bang. Jeg kan ikke se noget for den der lamp der. Andersen. Lad jer gå. Kom nu der. Kom nu. Altså. Det er skidt der. Det er simpelthen så typisk, at vi skal tabe den her med så mange chancer vi har. Kom nu. Det går galt, det her. Det går simpelthen galt. Sådan der. Vang. Vang. Ligger den over. Der var ikke nogen derinde. Hanula, kom så. Trinskov. Sådan der, mand. Et hug. Godt mål, Jakob Trinskov. Jeg tror, vi skal være tilfredse med udgaven.
burde vi simpelthen ikke være. Men det er nok det, vi får. Ja. Oh. Der er en chance mere. Bang. Oh, okay. Tæt på. 2-2. Det er altså ikke godt nok i forhold til, så dominerer vi bare. Jo. Ah, det er skidt. Nå. Vi skal... Vi må videre. Vi har en kamp mod Vinding. I pokalturneringen. Så den vender tilbage med lige om lidt. Godt. Vi skal til at spille mod Vinding. Og vi skal lige sætte en taktik lige om lidt. Jeg tror, jeg laver noget rotation i taktikken her. For ligesom at... Og få lidt forskellige spillere. Hvis jeg sådan kommer ind her. Højre bak. Jeg tror, jeg fortsætter med Rune Hastrup. Mathias Myretur. Nikolaj Damkær. Vores nye venstre bak. Stimak. Højre kant. Mads Stefansen. Prøv med ham ind. Bus Sørensen blev ind. Hanula for en pause. Jeg bliver ud med Mathis venstre kant, Mathis Andersen, offensiv midt, Jonas Bæk. Jeg har faktisk ikke nogen reserveangriber. Det er faktisk ret skidt. Thomas Rode. Og han er amatør, og Thomas Rode. Prøver vi at rykke op. Kunne være, han kunne lidt. Han får chancen. Fra start. Og skal vi se, hvad har vi? Vi skal have en målmand mere med. Mel ud. Nu kan jeg se, han snubler og ned. Sådan der. Godt. Stort set alle skiftet ud. Det er en pokalkamp, og det er ikke pokalen, vi skal satse på i år. Vi møder et hold, som ikke er i nogen division i hvert fald. Så den skal bare vindes. Og så må vi se, hvor det kan bære hen. Der kommer nok til at være rigtig mange chancer. Håber jeg da i hvert fald. Kom så. Ja tak, ja tak, ja tak. Vi prøver. Det kan godt være, at vi går væk fra udvidet højdepunktets nøgle, hvis der kommer alt for mange. Og ser vi, hvordan det starter. Ja, der er ikke sket meget nu i hvert fald. Bus Sørensen. Mathias Andersen, skal han ind over. Der, Stefansen var tæt på. Greve. Hvis det sådan tager. Ligger langt frem op til Stefansen, så skal bare afsted. Roder med ind over, roder med det. Bag til Mathias Andersen, skyder. Jeg ved ikke engang, hvor Vinding ligger. Jeg er lidt usikker på. Rik Laursen. Damkær. Der er ikke offside. Den er god. Sådan der. Godt nok. 1-0. Nu skal vi særlig ikke lige smide det hele væk nu. Det duer ikke, det der. Altså, jeg vil sige, at Holland er ikke bedre, end det var sidste år, jeg er bange for. Sådan, Rode.
jeres debutkamp. Det kunne godt være, at vi skulle begynde at bruge ham noget mere. Han er ikke dårlig. Han er på en amatørkontrakt lige nu. Det kunne godt være, at vi skulle lave en deltidskontrakt med ham. Hvis han scorer mere i den her kamp, så får han en deltidskontrakt. Andersen? Sådan der. Træneren. Og sådan en pliksej der, den skal jo... Den skal jo være der. Pust Sørensen. Ja, ja, vi blev bare ved. Det var også en kamp, vi skulle vinde. Mathias Andersen er træt. Hanna Sørensen kom ind. Rune Hastrup er også træt. Ja, vi har altså ikke lige nogen reservehøjrebak med. Roser. Nu skal den bare køres hjem, den her, så vi kommer videre. Per Clausen kommer ud. Trøndskov får lov til at spille lidt mere. Og jeg tror også lige, prøver ham den nye. Jeg har fået Sari Sørensen. Rode han falder. Der er ikke dømt noget. Kom så. Vistesen, Myrto, Sørensen, Stefansen, spiller videre. Det er godt. Hastrup, han er været træt. Sørensen, skyd. Det gør han ikke. Jeg blev venstre faktisk skyde så langt. Det duer ikke. Bust Sørensen. Martins. Rode var tæt på. Men 18 skud, 12 på mål, 13 på mål. Og kun 3-0, det er ikke prangende. Det er det ikke. Hastrup. Indlæg. Mewtwo. Jeg kan ikke se, hvad der sker derinde, for den lampe der igen nu. Rode. Sørensen. Spil. Han kører. Sådan der. Hanus Sørensen. 4-0. Så er vi ligesom i gang. Det er godt at se. Kom ind over. Tæt på os, Stefansen. Udmærket. 4-0. Men jeg kan kun være meget tilfreds. Det var en sejr, vi skulle have. Spørgsmål. Jeg tror, jeg vil prøve at tilbyde ham en deltidskontrakt. 11 måneder til en tus om måneden. Det er ikke mange penge, men det er jo fint nok. Så får han lidt løn for at spille. Nå. Hvornår har vi så næste kamp i Sydbankpokalen? Det har vi hernede. Og så har vi Kolding. Jeg tænker, vi vender tilbage, når vi skal spille pokalturneringen igen. Og så kampen mod Kolding. Det tænker jeg, det er et godt tidspunkt at vende tilbage. Så jeg spiller et par kampe mere, og så er vi klar til både Kolding-kamp og pokalturnering. Det var lidt op og ned i det afsnit, men I så med, og det skal jeg have tak for. Husk at like og subscribe og alt det der. Så bliver jeg lidt glad. Ja, tak for nu. Ja, det er godt. Hej.